Hei sammen, velkommen til denne video. I dag har jeg taget min veninde Marley med. Og jeg er 4. Og hvor gammel er du? 5. Og ja, vi går i børnehave sammen. I dag vil vi lave squeezy. Man skal få en svampe, tape og saksa. Og tape og tape. Og tusser. Tusser. Vil vi så lave, vælge en farve selv? Ja. Og så kan vi lave en hver? Ja. Men du klipper lige rød. Så vi kan... Vil du have en russerød? Nej. Jeg vil gerne have en grød. Skal man klippe det af? Mm. Nå. Hvis jeg så ikke, kan man overhovedet. Mm. Hvad gør man? Man gør sådan her. Tag den ind sådan her. Og klipper. Man kan også bare gøre sådan her. Sådan her. Ja. Det kan godt være lidt væk. Så klip mit af. Ja, nu er det lidt bare mit af. Nå, er det okay, at man klipper hul, lidt af hul? Mm. Okay. Det er okay. Man bestemmer selv. Må jeg få det med hjem? Ja. Det er jo din egen. Det er din helt, helt egen. Og det bestemmer selv. Jeg tror, jeg vil lave et ansigt. Et ansigt? Mm-hmm. Du kan også bare klippe forskellige slags former. Kan vi? Det triller mig. Skal jeg hjælpe dig lige om lidt? Ja. Tak. Ej, skal man bruge den i stykker? Nej, men det er fordi, at hvis man gerne vil have det andet af. Hvis man gerne vil have den lille, så kan man nemlig klippe noget af det. Nå, så jeg starter med at klippe noget af. Jeg klipper først lige sådan noget af det her af, så det bliver en god form og meget godt. Hallo. Ja, lige om lidt. Hvorfor triller den mig? Jeg vil låne den. Ja, tak. Jeg kan ikke finde ud af det. Du klip. Mal, man kan ikke lave det, desværre. Vil du have en anden en? Ja, tak. Og så skal du altså hjælpe mig. Jeg skal bare lige klippe min færd. Lad os jo om, jeg klipper. Du du tager den bare sådan her. Og du kan også bare hive den af sådan her. Og det vidste jeg jo ikke. Jeg ved jo godt, hvordan man laver squeezy. Nej. Jeg har ikke selv lavet min squeezy endnu. Nej. Vil du have en lang streg? En lang. Bare. Ja, sådan. Du må også tegne noget på. Ja, nu skal jeg i hvert fald tegne. Skal jeg putte tape for din? Ja, det må du gøre. Det er ikke bare pænt. Yeah. Jeg har lavet et menneske.
Bra. Da prompte. Hvad er det her? Tusser. Nå, det ligner bare maling. Du må så hjælpe mig. Ej, Mal, det er ligesom en rigtig squeeze. Ej, må jeg prøve? Ej, ja. Ej, på isen, altså ikke på. Skal man træ? Nej. Man skal bare. Og jeg tror godt, jeg kan selv. Med tape. Jamen, det skal også over i siderne, og den er ved, ja. Også i toppen. Det skal overalt. Over hele mennesket. Det er ligesom en rigtig spise, det her. Jeg må tage. Skulle du have brugt mere tape? Ja, jeg skal bruge rigtig meget, meget. Ellers bliver den ikke til noget. Skuej. Bruger du kun tape til at bruge squishier med? Nej, jeg bruger det svamp. Er det ikke så noget? Nej. Skal jeg putte lidt mere tape på det? Ja. Og der hvor jeg har proppet tape, du skal proppe det over det hele. Nu har vi lavet vores squeezies. Ja, min er lilla og farver din grøn. Hej hej, vi ses, hvis du vil like os igen. Farvel.